Hej. I dag skal vi lade robotterne gøre vores SEO-arbejde. Og det er der behov for, fordi vores SEO har altså taget et dyk her den seneste uges tid. Jeg er ikke nervøs, jeg har set det mange gange før. Det er bare lidt ærgerligt, at den her flotte stigning, vi har lavet løbet af året, hvor vi har lavet SEO-missionen også, den lige har taget et knæk. Æv. Men ja, der skal arbejdes for det, så lad os robotterne gøre arbejdet. Så jeg har lige snydt lidt på forhånd. Jeg har fundet nogle søger, jeg gerne vil have robotten lave for os. Jeg tænkte, at emnet SEO Guide og Lær SEO, SEO Guide her, som vi kan se i Morningscore, så har den ca. 250 søgninger om måneden. Det er selvfølgelig bare et estimat. Der kan være mange flere. Det er der typisk, så det er et rigtig godt udgangspunkt. Okay, så det første jeg gør, det er at oprette et nyt indlæg her i vores WordPress. Hvis du bruger et andet system, så er det jo bare at vælge den måde, hvor du laver et nyt indlæg på. Så er vi klar til at modtage de guddommelige ting fra ChatGPT. Det næste jeg skal gøre, bare lige for at tage hele vejen igennem det, det er, at jeg skal ind på det, der hedder chat.openai.com, sådan her. Og så når man går derind, og man ikke allerede har en bruger, så kommer der sådan en, hvor der siger login eller sign up. Så trykker man på sign up, hvis man ikke allerede har en bruger. Og så laver man simpelthen en konto, sådan helt standard, ligesom så mange andre steder. Og så har man faktisk gratis adgang til den her chat. Og så kan jeg bare trykke login. Okay, det har jeg altså gjort herovre. Så nu går jeg ind, så kommer jeg ind i sådan en helt tom chat her. Og ja, for ikke at kede jer, så har jeg selvfølgelig snydt lidt på forhånd. Så her er den tekst, jeg skriver til min robot, og nu går den i gang. Jeg siger simpelthen, jeg ønsker at skrive et blogindlæg, der skal rangere på søgeordene SEO Guide og Lær SEO. Giv mig 5 bud på en fængende titel til mit indlæg på maks 60 karakterer. Så det er bare lige for at sige, at man tager det én ting ad gangen, når man beder den her robot om noget. Det er aldrig en god ting at give den 30 forskellige opgaver på en gang. Jeg synes ikke, de er super gode, men nu er vi jo... Vi tager den første. Og ideen med i dag, det er, at robotten skal lave det hele. Jeg gør ikke noget. Det vil jeg normalt ikke gøre, men det var simpelthen fordi, at sidste episode, der fik vi lidt hug for, at vi ikke... havde nok respekt for robotterne, så nu prøver vi at lade den rangere og se, hvor langt den kan trække et søgeord. Godt, så skal vi have noget indhold ind i vores indlæg. Og ja, tilbage til robotten. Jeg har skrevet den her prompt til den. Skriv en spændende og informativ artikel med formel rangere på de her søgeord. Og jeg har skrevet, at den skal være bekendt med, at den skal gøre det klart, at det er en robot, der har skrevet den. Gerne humoristisk. Der skal være minimum én overskrift per 100 ord, fordi jeg vil gerne have flere overskrifter. Det er godt for Google og godt for læseren. Og bruge bullet points og lister, når ting skal opsummeres. Det ved jeg faktisk ikke, om den kan finde ud af, men nu ser vi. Og teksten kan være på 700 ord eller mere. Alright. Så nu kommer der faktisk et problem, det viser jeg lige her. Finde begyndt i gang med at skrive. Lalalala, det ser rigtig fint ud. Ja, det ved jeg ikke, om det er, når man lige læser indholdet. Men i hvert fald så ser det pænt ud, og der kommer bullets, så det var rigtig fint. Men så er der faktisk det problem her, at når den når her til trin 5, så går den faktisk i stå. Og det er fordi, ChatGPT kan kun skrive 500 ord per, hvad hedder sådan noget, per prompt. Så, men der er et lille trick, hvor man bare skriver fortsat, og så for det meste, så kan den godt finde ud af at komme i mål. Så det var et lille hack til jer, der også stod på det problem. Og så er jeg lige nødt til at kopiere alt det her indhold ind af to omgange, men svært er det jo heller ikke. Så nu gør jeg sådan her. Bum. Så lægger jeg det ind bare over min WordPress, og hvis jeg har et udmærket system, så vil den faktisk automatisk kunne klare formateringen. Det er jo super dejligt. Det er faktisk noget af det vigtigste til, hvis man skal bruge sådan en AI her. Fordi hvis man så selv skal sidde og rette det her bagefter i sit formateringsprogram, så kunne man næsten bare selv sidde og skrive det. Sådan har jeg det i hvert fald, at hvis jeg skal bruge lang tid på at sidde og formatere det, så kunne jeg næsten selv skrive det. Alright, så er vi så langt. Nu vil jeg gerne have lavet nogle billeder. Godt. Så der findes mange værktøjer. Et, jeg har begyndt at bruge lidt, det er Bings værktøj, simpelthen fordi det er nemt. Og jeg har prøvet at bruge Midjourney, nogle af de andre rigtig gode. Men der er kø på, og man skal vente, og ja, jeg synes, det kan meget det samme det her. Så lad mig lige starte med at vise en begrænsning. Jeg har ikke kunne finde en måde, hvorpå jeg kan lave billeder, der rent faktisk er akkurate. Nu skriver jeg for eksempel et kort over Odense by i 1859. Det er måske også lidt vanvittigt at tro, at man vil kunne få en AI til at generere et kort over Odense by 1850. Men man kunne måske forestille sig, at den i det mindste ville finde et gammelt kort over Odense by. Men det er ikke sådan, det er ikke en søgemaskine. Den finder ikke rigtige ting. Den skaber sin egen ting. Så her har den bare lavet et fantasibillede over en by, som den så tilfældigvis kalder Odense. Ser pænt ud, men det virker ikke. Så i mit tilfælde, når jeg skal skrive meget faktuelle artikler, har jeg meget svært ved faktisk at bruge det her,
de her billedgenereringer. Jeg er måske ikke kreativ nok. Men lad mig vise jer, hvad jeg har lavet konkret. Så tilbage til blogindlægget. Jeg fik lavet overskrifterne. Og jeg har fået lavet genereret en masse billeder til de forskellige indholdsting. Nu er det lige mit redigeringsvindue, så ser det lidt pænere ud, når jeg så lægger det, gør det live lige om lidt. Men det kan se, der er for eksempel kommet et link her og sådan nogle ting. Og de her billeder, de er jo helt unikke, fordi AI'en lige har lavet dem for mig. Så alle de her billeder, lad mig lige hurtigt vise jer, hvordan jeg har lavet dem. I kan egentlig selv gå ind på bing.com create, altså bing.com/create. Og så kan man lave en bruger, det har jeg gjort, det er gratis. Og så kan man egentlig bare skrive, hvad man gerne vil have, ligesom jeg skrev her. Robotten, det var egentlig bare en robot, maskine, grafisk 3D-stil. Det er altid vigtigt at skrive, hvorfor stil man gerne vil have, den laver det i. Hvis jeg nu har skrevet realistisk, så vil den prøve at lave en realistisk robot i stedet for. Så har jeg skrevet lyse farver. Og det samme har jeg gjort, ligesom for at prøve at ramme den samme stil hele vejen rundt. Jeg har leget lidt med det, men jeg har prøvet sådan ligesom at sige, at den skal gøre det i samme stil, altså genbruge den her grafiske 3D-stil, så jeg ligesom har en stil hele vejen igennem. En designer ville have det her, fordi de her billeder matcher jo slet ikke vores brand, og det er meget svært at få den til at en til en matche ens eget brand. Så det bliver sådan lidt stockfoto-agtigt, og ja, kommer der endda også et lille Bing-logo nede i bunden. Det er meget smart, hva'? Det kan godt være, at Google prøver at scanne det og så fjerne det. pointen er i hvert fald bare, at jeg er ikke en stor fan af billeder, men nu vil jeg jo give mig selv den challenge, at det her det skulle laves af en robot. Så det er blevet gjort. Det er gjort nu. Det næste, vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet en metabeskrivelse. Så jeg har bedt den om at lave en metabeskrivelse her. Der lavede jeg lige den fejl, at jeg troede, det kunne den godt selv finde ud af. Det kunne den ikke, så jeg skulle lige sige, at den skulle være på maks 160 tegn. Det er meget vigtigt lige at nævne for den, for ellers at lave den en, der er for lang i forhold til Google. Så hernede i bunden ligger min metabeskrivelse, så jeg har ændret det meste i den, men resten er som ChatGPT gerne ville have det. Godt, så er bloggen ligget live inde på vores blog, og det ser sådan ud nu. Jeg har været så fræk at ændre overskriften, som AI'en kom med, og ellers har jeg ladt meget af brødteksten stå. Jeg har selv ændret lidt op i toppen, for jeg synes, det var vigtigt lige at få lidt menneskelig touch på den del, men resten er 100% AI-genereret, inklusiv billederne. Godt. Så tror jeg på, at den her artikel vil rangere. Jeg tror godt, vi kunne få en lille smule trafik, men det følger vi nu her. Det bliver spændende at se. Jeg tror ikke, vi vil få en hel masse. Men jeg vil ikke sige, at jeg er tilfreds med artiklen. Jeg synes, den er okay. Den er faktisk lige på nippet til, at jeg overhovedet har lyst til at lancere den på vores blog. Men i og med, at jeg har skrevet, at det er en robot, der skriver den, og jeg ikke har sat en af vores teammedlemmer på, Så kan jeg godt leve med det. Lad mig lige opsummere. Kan den her side rangere på Google, den her AI-genererede side? Det bliver spændende, det opdaterer vi dig på i SEO-missionen. Er ChatGPT og AI rigtig godt til at lave SEO? Min vurdering er, hvis du er i den rigtige niche, det vil sige, det kunne være en webshop med tusindvis af produkter, hvor du ikke selv har tid til at skrive produktteksterne. Det er ikke uden risici at lade en robot skrive dem, men det er nok en noget anden kamp, end den, som jeg som SEO-ekspert skal kæmpe med her, fordi jeg har en blog, hvor folk kommer, fordi de kan se, at vi har noget ekspertviden. Og når en robot laver så mange fodfejl og skriver nogle ting, der er så forkerte og ikke bringer noget nyt på banen, så vil jeg faktisk sige, at en AI kan være med til at ødelægge vores blog. Vi kan bruge den til at generere nogle sjove billeder og nogle andre ting, men heller ikke på billedsiden er jeg vildt imponeret. Så jeg vil ikke kalde mig en af de der sure gamle mænd, men jeg er i hvert fald et sted, hvor at AI ikke fungerer for os endnu. Det kan være, at vi har gjort det her forkert, og det kan også være, at den her side begynder at rangere helt vildt, så må vi jo ændre holdning. Men pt. Vil jeg sige, at der er mange udfordringer med AI'en også. Så brug den til idégenerering, brug den til at få noget hurtigt tekst, som du kan redigere ud fra, og brug den til oversættelser og den slags. Det vil stadigvæk være mit forslag til, hvordan du kan bruge AI til SEO. Se med næste gang, når vi finder ud af, om det her det har rangeret. Hej.